Kigger. Sikkert hendes boyfriend. Vi kan prøve at fortælle mig, hvad det her er sådan... Hvad sagde du? Sagde du gay friend? Siger du, Morten? Så i 2 sekunder. Kan du lige fortælle mig, hvad det der 100% betyder? Der står, at jeg skal ophæve en ansøgning, men jeg har ikke nogen ansøgning på noget. Han bare skrive, what? De kan nu lægger det da ikke så slemt, gør det? Nej. Det er faktisk pænt nok nu. Jeg har sat den ned på 2200. Kunne det være frisk at lige computer på ind? Ja, det... TB og sådan lidt, Michael. Det sagde damen også til dig i går, ikke? Sagde hun ikke det? Jo. 2 gange. Ej, Morten. Du fik et køl. Jeg sagde ikke noget. Jeg sagde bare til Morten, at det sagde damen mig ikke over til ham, eller hvad? At hun bare skulle komme flyvende på ham. Bare skide mig eller bare skide mig med det. Skide ham i ansigtet. Og så skal hun bare råbe, hvad så sorte? Godt, du hygger dig med det, Jesper. Ved du hvad? Vi får kun det sjov og spas, vi selv laver. Det er 100. Nå Jesper, så er det så på tid til at skal have for daten. Så skal vi høre for lige til dig. Du var da ikke allerede nakket før. Det er meget godt. Er det meget godt? Det er meget tæt på. Nå. Kæft, så får Camilla storsøster sgu da hun i morgen, mand. Jesper, du har 5 viewers. Jeg tror. Lige før jeg havde kontor. Welcome til Paul Hans. Sweep. The best farm simulator stream ever. Er det her du kommer til, eller du tager til, hvis du skal se på noget traktorer? En ordentlig traktorer! For eksempel, ja. Det kan være, jeg skulle skrive ind, at det var den der Titanium Edition. Eller hvad den hedder. Er det ikke sådan, den hedder? Ej, det skulle blive meget. Hvorfor kan man ikke se sin egen stream på sin mobil egentlig? Fordi at det er noget med de der views at gøre. Jeg kan heller aldrig nogensinde se med andre. Men du er et bøvro. Kæft, nu lægger du overhovedet ikke. Så i alt det er sat det der nede, det vil sige, det kan du også gøre med dit med det der program der, Morten. Ja, jeg kører med den anden. Det virker vel også fint nok til det. Ja. Yeah. Jeg brænder mig ikke over det. Det var også det. Men noget jeg godt kan lide ved det der faktisk, det er at når du, hvis jeg spiller RuneScape for eksempel, og jeg flytter min RuneScape skærm, så følger den bare med. Nice. Og det er så også det, du har låst den til. Ja, lige præcis. Og hvis jeg gør det på det her, med XSplit, så står det bare standard. Og så skal man låse den på hele...
Mhm. Dum, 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 dum. Du behøver ikke at sidde og sige, at du er dum, Morten. Det ved vi godt. Jeg er dum. Jeg siger bum, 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 bum. Jeg synes, jeg har balker lidt den her gang. Jeg tror, skal lige køre ned i tømmer den her. Så laver jeg da et eller andet. Ham der traktortommen, det han kører bare havre. Så skal han fatter ned med min korn af helvede til. Nej, smider det bare ned i min silo. Og lagt den i gulvet, du. Mm. Jeg er en kylling. Ejer du en kylling? Mm. Du må kalde den Martin. Jeg går bare kalde den Morten. Nej, fordi det er ikke min kylling, der skider på et bål, vel? Nej, der er der har kyllingæren. Budum. Pudum. Nå, det var meget godt igen. I know. Because you're the biggest and on the grimmest toy. Okay. Hende siger. Jeg ved godt, du vil med Hansi. Hansi. Hansi Hintier. Martin, han har selvfølgelig søgt om at join en PK-klan. Han der. Ja, åbenbart. Og det kan de gå ind og se. Nu skal du finde den, og så... Ja, flytte fra. Jeg har fundet den her. Det er nok fordi han har tænkt, nu skal jeg ud være pro. OK! Nå.
Eller brunkålskoger. Eller en Ja. Så, nu er jeg slettet fra den. Jeg har været inde og sagt, at det skal lige. Han lægger lige en dig igen. For han skulle lige ud og lægge en dig igen. Så døde Emily, så hun fandme lært at vælge ude. Fedt. Fandme lærer det der luder. Og det er jo næsten. Sagde hun også i går. Lige præcis. Farmer Joe! Ham Morten der, han er også bare en duder. Kalder ham Dulle ude i byen. De kalder ham hvad? Dulle ude i byen. Dulle. Nej, men det kunne være, at jeg skulle prøve at hente det der program der igen, så. Vil du give den mig gas? You totally up to yourself, eller hvad? Because you're the biggest tenor and the grimmest toy. Do you understand that? You? Nej, jeg skulle da spørge for nogen, mand. Dumme perk, mand. Du lukker bare røven, ikke altså? Fucking 4 dele, det kan ikke passe. Ej, du skal da mindst have 10. Ellers så har det været et dårligt trip. Nemlig. Det var lige det, far vi har sagt. Det er godt, du kan forstå mig. Det vi Kos også har sagt, ikke også? Men ja. Ja, nej, ja. Er der stadig ikke nogen, der kigger på min stream, hvor jeg taber? Det var der 5. Stadigvæk? Mhm. What the fuck? At der er nogen, der giver klokken lort. Ja, står der ikke. Nej, se, jeg fatter det egentlig heller ikke. Lækker det, eller hvad? Eller kører det bare fint, når jeg kører min travler her? Ja, den kører penge, Jesper. Ja, han Og så- kører hele 100. Jesper, så er nede på 4. Fordi du lukker det, eller hvad? Nej, mine kan stadigvæk. Det går miner. Eller, Det gør Martin så også, men du er ikke selv inde på den. Nej, jeg er ikke selv inde på den, nej. Nej, og vi er bare viewers, vi er ikke engang moderators. Hvad fanden, jeg er liber. Jeg ved ikke engang, hvordan man gør noget af det lort. Jeg har bare startet stream. Jeg er jo pisselig glad. Stort set. Ej, jeg tror, jeg kunne faktisk godt finde på at lave mig sådan en donere-knap. Folk de vil donere til mig. Donerer. Fordi jeg har brug. Jesper, Ah, du donerer til nye travlere. Ah. Det skal du også skrive. Jeg tager mod donation til nye travlere. Ja. Men det må ikke være cheat money. Nej. Det kan. Hvad sagde du, Dikan? Jeg har da en donere-knap på min. Ja, det ved jeg godt. Har du fået noget på den? Nej, det er ikke nogen donere, mand. Jeg giver sgu ikke engang. Nå, jeg tror lige, jeg går ud og kigger efter en kop kaffe, men lige hav og suge her igen. Ja, men- det minder mig om. Jeg tror lige, jeg kunne lave lidt, hva'? Jeg tror lige, du kunne gå og brække armen på den nære. Nej, det minder mig om... Hvad? du har Skal, hængt op. skal, prøv lige at sige, om I kan høre mig nu, hvis jeg prøver at sige et eller andet. Okay. Hvad? Sambo? Ja. Ja, det virker. Ja, hvad så? Nu prøver jeg lige at sige noget igen. Skal jeg bare slå den der på off, ikke også? Fordi jeg kan høre tingene 3 steder fra. Hvad de kan? Jo. Off! Off! Stop attacking! Hvad nu? Kan I høre mig nu? Ja. Hallo? Ja. Ja. Ja, moin. Jeg slukker lyd. Jeg kunne simpelthen ikke finde ud af det med, at du sagde noget, eller om det var på stream, eller hvor fanden det var henne. Nej, jeg ved heller ikke, om det var stream, vi skulle lytte efter. Nu lyttede jeg sådan. Nej, det var i ørebøfferne. Jeg skulle se, om jeg kunne slukke mikken, din bums. Der kunne vi nok ikke høre det, tror jeg. Nu er der en eller anden der ringer. Ja, det er Trine.
Det er rigtigt, Jesper. Det var kraftigt med enden. Nå, hej. Hej, hvad så? Du da heller ikke grine over det? Hvor mange aber er der på linjen? Ikke nogen. Kun ind på værelset, så vi kan ikke tænde på varmen. Så. Men. Så. Ja, det var rigtigt. Jeg vil faktisk, du laver kaffe. Holy crap.
sluk. Var det højt? Ja. Undskyld. Du har 6 dyrs, Jesper. 2 sekunder. I'm back! Ja. Det skulle ikke noget, hvor du lovede mig på debut, for jeg ved ikke snakke med ingenting. Jo. Havde bare rullet, Benny. Jeg er på 200 k's endnu, mand. Går det bare ud ski i bukserne? Og rolig på det. Skal du bare også give i bukserne? Bare rolig, Palle. Går det bare ud ski i bukserne? Er ikke noget med, at man har fået kaffe, så skal man jo have en smøg. Jeg ryger ikke mere før. Hold kæft, du er bare en faggot, mand. Du er nu bare helt tabt sutten, mand. Oh. Hej. Hvad så, Preben? Michael. Ja. Samurai-bossen, han dropper jo sådan en ny stave, ikke? Ja. Ved du, hvad den kan? Nej. Den kan autocast med Flamer Samurai. Ja, og tro mig, den hitter ikke bare de der 30 som max hit. Den hedder 40 eller hvad? Ja, det tror jeg i hvert fald godt, den kan. Jeg så i hvert fald en, hun hitter 35 og sådan noget med den. Nice. Kommer det ikke Og det den her, er- Kron? Den er lidt hardcore. Der er ikke nogen, der kunne tænke sig på Alpha 4, vel? Nej. Hvorfor? Fordi jeg har ikke fundet et sted, hvor det er lidt billigere. Nå, jeg tror bare, du vil sende det over Steam. det Så var det sgu da bare pænt af dig. Men nej! Jeg købte i forgårs, ikke også? Mm. Og så var der en, der sagde, tryk på mit link, så kan du købe den herinde. Det er vist billigt nok her.
Så er det kraftigt med 50 og billigt inde på den side der, mand. For helvede, mand. En hel Jeg halv... har købt En, Battlefield 3, mand. Det skulle vi så ikke. Det fik vi så aldrig nogensinde spillet rammer af. Kostet 280 kroner. Nej, det er nu. kan du se, hvad jeg sagde? Efter 200 kills efter. Ja, du har fået 5 stykker til det, okay? Ja, på 200 k's indtil videre. Mm. Jeg vil gerne lige prøve at se, hvor meget han egentlig kan hit med den der Flame Samurai der. Han tog sådan rigtig en voldsom ud. Skål da. Nå. Hun var skoldet, så kan hun lære det, mand. Mistede hun AGS? Nej, hun dræbte hinanden. Så. Men hun var den eneste, der var skoldet, der ligger mest ud til ham. Fedt. Hun har vel så mange, der giver hende penge hele tiden, hendes zone der. Ja, det er jo nemlig det. Hun kan bare lære dig, at hun mister nogle penge, fordi hun har ikke tjent 5 millioner af sig selv. Nej. Hvor fanden er det her? Jeg kører der kraftigt med fuld lokum, hva'? Ja, nu kører den altså ikke ret stærkt. Skal vi lige nu optage lige en stream, bare lige for at se, om du har fået en follower. Du har fandme fået en follower mere, mand. Det er det, jeg siger, men du vil Det ikke... er farmer piss simulator, det er, mand. Jeg tror, jeg vil til at spille Traktor John. Ja, det er da bare at gøre det. Traktor John Simulator. Eller Euro. Nej, det er så bare Martin. Det er ikke en eller anden random. Nu har du alle tre. Ja, så kan jeg så ikke sove roligt i nat. Fordi jeg ved, I follower min stream. Det var da ulækkert. Så kan vi det bare anfolde, hva'? Ej! Nej! Vi kan jo andet se på ham der den rødhård der. Jeg ved ikke engang se, hvor han skal dræbe og kigge på. Men du skal bare lige se alle de loser bare liggende. Du hen ad siden. Derinde. Kunne vide, hvor fanden de der hestesko, de gemmer sig henne. Ja, det er lige det. Sikkert sådan nogle mærkelige steder. Det kan det højst sandsynligt. Det er sikkert op på nogle af de der bakker og sådan nogle mærkelige nogle steder. Jamen, det værste af det hele er, man ved jo, hvordan det ser ud, før man har fået den første. Det ligner bare en hestesko, tror jeg. Jamen, spørgsmålet er det til at se, eller er det bare sådan... Ja, jeg ved sgu ikke. Det er det, du ved jo, hvordan den ser ud. Ja, du ved, hvordan en hestesko ser ud. Det er det samme med, det var hestesko, du fik op i GTA San Andreas. Men hvordan så de lige ud? Ja. De var jo nærmest gennemsigtige, jo. Tak. Nu kan vi nemlig også finde jer. Ja, det er nemlig meget nemt. Først når du kom så nærmest helt op af dem, de var der. Ja. Men det er sådan nogle steder som hernede, hvor jeg kører nu, de godt kunne være oppe på bakker eller sådan noget der, tror jeg. Tror jeg. Jeg er ikke sikker. Ojo Labor. Hvor det løber bakken her. Løber du op ad bakken? Ja, jeg tror du satte den ikke på. Det kan du da se. Ja, ikke nu. Jeg kan ikke komme op der. Lige nu er du ude at køre. Nu løber du! Du må bare køre den bagvæk. Nu løber han. The nigger is behind. Det der helt er en 33%. Så er det faktisk den bedste energi at bruge spil, den der. Jeg ser her, det her der er køre, eller du kan have køre.
Kan du ikke se på den der Emily der, hvad? Ah, det er hernede, det der biogas. Er det ikke sådan? Jo, det er det, der ligger hernede, tror jeg. Det er det Nemo, han laver produkter til penge. Er du klar over, hvor gode penge det giver? Det er helt sindssygt. Prøv at få penge, hvis du forstår. Jamen det, seriøst, det giver faktisk rigtig gode penge at lave det her på biogasanlægget der. Så kører du bare majs ind i, der er finhakket, og så når du så laver det til kompakt, og det så har ligget der lidt, så hælder du det op i her med en gummiged eller sådan noget. Den der boom, den er sådan rimelig effektiv. Det nye Humble Bund, der ligger der faktisk nogle okay spil i. Der ligger Lord of the Rings, og så ligger der noget 4. Allerede der gik det galt. Og så ligger der Batman, 2 Batman-spil, og et eller andet, der hedder Scribblers. Mhm. Der ligger sgu lige en kontantautomat her, ikke? ATM. Tjek finans. Det var sgu ikke godt. Hvad siger du? Siger man kunne tjekke sine finanser der kunne man låne penge i pengeautomaten. Det er ikke godt. Fordi vi altid har pengene tilbage. Ja, det er noget skidt. Noget sovs. Ej, det var ikke så stor. Den ligger fandme langt væk i forhold til alt muligt andet lort, jeg har. Kan du se mit kort nu, eller hvad det igen? Over lige noget tid. Jeg kan jo se noget kort ned i den der PDA der. Jamen, det er det, jeg mener. Det er det, jeg mener. Kan du se den der Mark 18 der? Ja. Den tror jeg, den er nemlig rigtig stor. Den tror jeg nemlig godt, jeg vil have. Den var jo god til. Nej. Den koster, var det... Jeg kan ikke huske, om det var den, der kostede 200 et eller andet. Jeg kan lige køre og kigge. Det får vi godt have den alligevel. Den er krafteddermame stor. Oh. Ja, okay, den koster så 540 eller 49, 550.000 cirka. Den store der. Det var alligevel lidt mange penge. Hvis man er på 214 k sikker, Mm. der er 10 papers tilbage, det er hvad jeg har brugt 10 papers. Jamen det vil sige, så får du også et om 20 kills eller sådan noget. Så. Så er det jo meget godt sats. Er det ikke rigtigt? Ja,
hvad jeg har fået. Vi se. 200 Pure Essence, 126 Nats, 39 Astrals. Hvis jeg nu lige kunne få... Havde det været i UC, så havde du slet ikke engang samlet de der Astrals deroppe. Nej. Det er kun fordi du er noob. Jeg har tjent 1750 kroner. Jeg skal glemme hele røg af kaffen. Det må simpelthen bare ikke ske. Nej. Det må simpelthen bare ikke. Det vil Bobby Olsen heller ikke have været glad for. Hvad? Og det vil Bobby Olsen heller ikke have været glad for. Jeg kører bare på det der EPO der. EPO, EPO, EPO. Så Michael, du kan overveje at købe det her. Så sker der noget med din stream. Jeg tænkte, så har jeg da også noget til YouTube, tror jeg. Selvfølgelig har du det. Bare kør single player mode. Og så bare give den gas. Nej, det er da ikke noget. Det er da det, jeg kører nu. Bare skriv du Honda efter alle achievements. Nu snakker jeg om YouTube. Nå. Jeg har ikke nogen gider se det der lort, så. Jeg mindre det er noget multiplayer eller. Nå, det ved jeg sgu ikke. Må jeg bare sige Jesper, han har 4 virus. Ja, det er så mindre end før. Ja. Nej, det er ikke for mange til at starte med. Du kan bare åbne 10 vinduer, så er den jo ved at være der. Men må bare lade. Ja, det kunne du også. Det kunne være, at man faktisk bare skulle tæle, og så Ja. lavede sådan en farmrunde, eller sådan noget. Nej. Men alligevel, man kan lige så godt lige stå nede. Jeg vil gerne have en løbende. Aha. En string. Whoop. Aha. Hvor mange 18 til 18 k's løbende. Og der kom training card, Jesper, til Age of Empire 2. Hvor nasty. Hvor nice. Ja, der må man nok sagen. Ja, fandme dog. Det er bordaligt. Det kan du godt lide, hva'? Der er mange spil, jeg ikke har spillet. Er der mange spil, du ikke har spillet? Jeg bare har købt. Ja. Har du betalt penge for alle sammen, eller hvad? Ja, rigtig mange af dem. Det er også de der pakker, hvor jeg godt kan 20 for dem, eller sådan noget. Nå. Nødt. Jeg har lige givet 28 kroner for 2 Batman-spil, og den der Scribblenauts, der er cirka på 500 kroner til pakken. Mhm. Jeg glemmer aldrig Awesome Lords. Det er sagde nemt med noget, der rykker. Det spiller du heller aldrig med. Nej. Jeg kan sige suck. Ja, det er jo klart det. Awesome Cooler! Det er det, du tror, det hedder. Det hedder Awesome Nords, ikke Awesome Nuts. Det ved jeg sgu godt, men det lyder Awesome bedre. Klunker! Ja, det lyder bedre at sige det. Negerklunker. Kæmpe, fede, svedige nossekugler. Ja. Michael, hvorfor Kan vi så lige få en ordentlig? Michael, hvis du nu var på, ikke? Og så kunne du have trænet det, så vi kunne komme sammen eller noget andet. How about shut fuck up? Kan vi så lige få kammertonen? Okay, kammerton, vedtag. Ja. Das gut. Das gut. Das gut. Das gut. Vil du lige høre, hvad det var, jeg spillede for dem lige før, Michael? Ja, nej, ikke igen, Jesper. Galle og intet hår.
Eller han er min bedste. Du må kalde ham for bedste. EU's musik er 50 kills. Ja. Må jeg spille noget kabal? Hvad? Ja, Very Solitaire. Jeg giver 5 kroner for det eller sådan noget. Sygt. Kan du skaffe achievements til det også, eller hvad? Hvad? Kan du skaffe achievements til det også? Ja, hvad fanden tror du ellers, jeg laver? Det, kan, Det mener du det bare. burde du da egentlig også skaffe til det her. Jeg ejer det ikke, det er sikkert lige meget. Nå, det kan du da komme til, lille Polle. Faktisk er en lille sukkergris. Kæft, hvor han smadrer den. Mustafa. Mustafa. Kom nu bare her og sæt dig og tag fat. Ja. Nej. Ulækker. Så er jeg sådan set klar til høst. Nu mangler jeg bare på lortet det grove. Jeg kunne fandme da achievement det morgen. Nå. Selvfølgelig er det det, ellers så spiller han det ikke. Nemlig. Nemlig. Yes, bare. Det er noget af en lunge, det her. Gammel skrammel. Nej! Nej! Sker der lige der? Ah, den er større. Den er større. Hvor satan. Jeg prøver at berømme den. Nej. Det var min kultivator. Jeg kan få dem. Jeg kan få mig en gammel Deutsch. Jeg vil faktisk godt have mig sådan en der. Kan du lige se sådan en case der du på en IH et eller andet flow 9230 med lavfører. Det er da noget der værker. Skal du have noget at køre med lavfører? Nu må du da have slugt et eller andet. Du må da have slugt et eller andet. Hvad koster det? Hvad koster den? Den er fandme dør. Kunne selvfølgelig også bare starte med en lille case til 235.000. Og så altid køb af dyre en. At skærebordet. Det er alligevel 13,7 meter. Stor skærebord. Men det er jo kun pivrenser til de andre her jo. Det er, hvad fanden er det for noget? Det er jo kun, det er jo kun 7,2 meter. Det andet det er altså 13,7 meter. Det er da helt vildt. Nå. Så er der fandme med nogen, der giver penge for noget. Ja, det skulle da ikke for sjov. Nej. Skulle måske sådan... Giv den gas. Så venter vi lige lidt med at sætte hastigheden lidt ned, tror jeg. Der var egentlig, at jeg kunne få gode penge for nu. Det var barlig. Det giver det ikke at have.
Michael har hentet hår. Han kilder Trine svømmebadår. Ej, det kan vi godt lide. Bordel. Så er det sgu da bare Fink Filion Fong. Bong, kan du lige bede om en bong? Jeg vil gerne have en bong. En bong. Boing, boing. Som en fjeder. Boing, boing. Jeg har ikke noget at bruge det stykke jord til. Tolderen, det er jo, den ligger ude på Lars Tønskis mark, jo. Det er da helt tosset. Nej, det er jo din mark, er det ikke? Nej, det er ikke. Dog 5. Var der ikke, er det ikke noget, vi kender ham, Michael? Hvad? Om det er Sødt Dog 5. Jo, en af taber. Nej, Michael, den der ligger ude på som nummer 12, den der mærket med rødt der, det er ikke min. Det er kun min, den der er nummer 16. De andre, ja, de Jeg andre. sidder lige i min kabane, så ikke? Så lige min kabal. Selv du så slupper i din teers. Ja, jeg skal faktisk ikke hente min kat. Masser af så det. Det var Martin, der kom ind ad døren, kunne jeg høre, var det ikke? Det lyder som hans dør. Skal jeg lige sige. Hvad siger I? Du har vel ikke lige en chat olie, Martin, til den dør der? Ja, der er olie. Men hvad fanden har de nu gang i her, de her to tosser her, der ligger og kører magtasker her. Nu må de der lige holde op. Helt tosset. Danse med drenge. Nej, jeg går ind og henter det. Danse i måneskin. Lige så tæt Drik kind. du bare træsprit til du bliver blind. Ja, dankesyn. Jeg kan ikke se dig. Jeg kan ikke se noget. Du så ikke Kongerne af Svendborg den anden dag, vel? I mandags. Ja. Jeg er sgu bange for at miste min begave. Ja, det tror jeg også. Så har de fået lov til at invitere gæster hjemmefra, ikke? Så ham der Martin der, han har inviteret en af hans bedste kammerater, en der hedder Larsen eller sådan noget der. Så Det var klamt, så de store spænge hinanden i røven. stod spænke hinanden i røven med Jeg en, gik lige med stun til Trine, så jeg bare... med en kæp, og så hvad det hedder, så det var også der, hvor der var de store, og hvad det hedder, og hældt tequila over røven på ham, så du ikke det? Ja, over knaldperlen. Nej, det var Martin, der fik det hældt ud over sig. Nej, det var knaldperlen, der fik det helt ned mellem ballerne. Nej, det var Martin. Nej, det var knaldperlen, det var Nej. Martin, der skulle tage sjovlen. Nej, Kan I bestemme jer for, hvad I vil sige? Kan det var ikke fordi, være ham der Larsen, det han hældte ud over hans baller, og så skulle han spanke ham bagefter, men så var det, han fik det hen i røvhul, så begyndte det at svige jo. Nå ja, på det der tidspunkt, men det var knaldperlen, der blev hældt ned på ryggen af, ned mellem ballerne, så skulle Martin drikke det. Nå ja. Så det er Også det var da han siger, ej jeg vil brække mig over, det var han skulle have en sort tog i munden. Men jeg er frisk. Selvfølgelig tager det mod udfordring, siger det så. Ja, fanden kom. Det var fandme også sjovt, det var, at han skulle spankes med kæppen, og var lige gået ind til Trine, så kommer der bare ind og klasker til, så vælter han bare lige række ind i hækken, mand. Det var så hans kammerat, tror jeg, der væltede ind i hækken. Altså Jesper, hvor er det, du har været inde og ændret det der på din stream, så det ikke lagget? Det der encoding, eller hvad det hedder. Ja, hvad er der skrevet der? 2200. Nej, Jesper, lever, fordi Morten, gå ind på Twitch hjemmeside, det er inde under streaming apps. Der hvor der står first time streaming. Så følger du bare deres guide, de har lavet til OBS. Nu skal vi se, om jeg kan finde noget der. Old school bullshit. Fandt så det henne? Det var det står jo. Det er på Twitch hjemmeside nu, altså. Good fight. Altså bare nogle settings, eller hvad? Nej, under der ved dit dashboard, tror jeg det er. Ikke dashboard, jeg tror det er... Jo, jeg mener det er dashboard, og så står det i sådan en... henad på sådan en strive, hvor der står noget med din first time stream, eller sådan noget. Fis. Der står i hvert fald stream key, first time, ja, streaming apps. Yes. Og så bruger jeg det OBS Yeah, setup what did guide. we say, huh? Sådan det. Han er sat til 1800, kan jeg se. Jeg kan se, at vi kører 2200. Eller jeg kører 2200.
Nej, men så ser det ud til at være sat ordentligt op, tror jeg. Jeg prøver lige at sætte op på streaming en gang her. Jeg trykker sgu igen. Han Prøv kan lige bare. at fortælle mig, om den lækker. Nej. Kan du ikke logge ind på din iPad, eller logge ind på din iPad og så se den, eller hvad? Det kan du heller ikke. Men nu skal jeg først og fremmest lige have den her til at virke. Kan man egentlig logge ind på Twitch på det der lort der? Det kan du faktisk godt, men Wayport er skid. Nå, det tænker jeg nok. Så er det bare sådan, det plejer. Det er ikke sådan der. Jeg tror ikke engang, jeg kan huske min kode. Det er bare sådan, det plejer. Åh. Nu skal jeg så bare lige finde ud af, hvordan jeg gjorde det. Gør det et stort billede. Åh ja, der. Position. Sådan der. Der er ikke nogen, der streamer Farmer. Åndssvag lortesimulator. Ikke simulator, det vil jeg sige. Jeg vil sige åndssvag lortekabale. Traf dem ikke kort, jeg kan bruge til noget. Det er derfor, man skynder sig og lukker det ned, når man har fået sådan et spil. Nu tiger bare stille. Fordi det gider man slet ikke. Spille sin tid. Nej, jeg kunne have vundet, så kommer til at lave fejl. Nej! Det er derfor, vi kalder dig for 6 viewers, Jesper. Hjerne. Først han så siger, at meget han kommer mig, og så siger du altså, 5 viewers, og hvor meget han siger. Ja, fuck for det. Ja, vi er. Er der nogen, der har skrevet noget i den? Ja, Michael. Nej, jeg har... Ja, Hvem har skrevet? Jeg kender ikke nogen. en, der hedder Juganot. BRB. Fik du noget mad i ansigtet? Hvad? Fik du noget mad i ansigtet? Nej, jeg synes det er lidt dyrt, hvis jeg skal bestille for 100 kroner, jeg så kun spiser for 50. Nå. Før ellers gider de ikke levere, så jeg overvejer at spørge Louise måske, om hun gider køre, men det gider hun nok Må ikke. du bare tage scooteren? Og de er jo selv. Tag scooteren, Jesper, jeg har ikke haft nogen scooter længe nu. Så har du vel en cykel? Ja, de piskolde, jeg har ikke noget lys. Du må bare tage traktoren. Jesper, du har spillet på mig, det der lort der nu. Du skulle prøve det, Digal. Nej. Du vil bare ikke være med på månen. Så nogle fine steder kommer han ikke, Jesper. Nej, Men det, jeg er ikke sej. det ved jeg sgu godt. Det er godt nok noget en lov, du har der. Og det er altså en hav. Kan du lide min travter? Så har jeg hentet den der, den har jeg hentet den på deres hjemmeside, den der vægt ude foran. Jeg kan ikke se den. Jo, over på den grønne traktor. Vi tænker på, at den er lidt bagud, Jesper. Det kan godt være, at den kommer en dag senere eller sådan noget. Den der hænger der. Mm. Har du snydt dig til at få penge af alle de majtasker og traktorer og pisse lort? Nope. Jo. Overhovedet ikke. Det er noget, jeg har farmet mig til dig. Nej.
Har du set, jeg har opnået achievements også? Vi er snyde, eller hvad? Nope. Jeg kan jo ikke opnå achievements med at have spillet 10 timer ved at snyde. Hvor mange timer står der, du har spillet inde på Steam? Det ved jeg sgu da ikke, mand. Hvordan ser man det? Man kan faktisk bare trykker på spil, så står der you play. Så står der noget om, Jeg kan valgspil her i 73 minutter, hvilket minder mig om, at hvorfor. du keder dig Faktisk. faktisk. For jeg er kun lige starten, eller trykke start på streaming, og Ja. der har været 3 viewers, der slap lige af, mand. Paid, det er betalt, alt sammen. Nu har jeg sat det op 100%, som der står derinde, du. Nu ser det lagger. Det er ikke engang stream. Det er købt det Kæft for views. Er det gerne Jesper? Jo. Købt det views. Jeg har også sået 13,91 hektar nu, Martin. Hvor du får en achievement for at så 10 i single player mode. Men det er lige snart du tager dit save game og så logger ind i, eller bare går ind i single player, så får du klaret de der achievements der. Okay. Jeg har spillet 25 timer i alt. Så prøv at gå ind i single player. Jeg tror, har du ikke unlocket et par achievements, Mark? Jo, tror jeg. Du burde i hvert fald have den der med 10 timer. Ja, det har jeg også. Nu betaler togstationen sgu for... Godt for et eller andet også. Fanden var det så, det var? Korn? Nu henter jeg kraftigt med noget kaffe inden den. Kunne det ikke være det der corner, det? Corner, det er sgu da det, jeg vil farme nu, mand. Så fik jeg sgu en farmer. Det gjorde du ikke det? Eller ikke, ja. Er det den med 10 timer, eller hvad? Nej, den har jeg ikke. Nå, er det så den, du har med, der har sået 10.000 hektar, eller hvad? Eller 10 hektar? Ja, Martin. Jeg skulle i seng. Jeg tog en tallerken for at skulle hælde kaffe op, og så kom jeg til at tænke på, ej, jeg skulle da ikke en flad tallerken, så jeg tog en dyb i stedet for. Hold kæft, du er næb, mand. Og så kom jeg til at skulle da heller ikke en tallerken. Hvad fanden laver jeg, mand? Martin. Det er kun op ad bakke med ham hele dagen, mand. Det er helt sindssygt. Altså, jeg har kun fået 5 par indtil videre. Og jeg får et tackle lige om tilbage. Jeg har kun på. Hvordan kan det være, at jeg har fået alle de penge? I rundskab, Martin. Ja, fordi Morten han har fået min account. Ja, det kunne jeg godt se. Men hvorfor har han det? Så er det ligesom ingen grund til at have penge og alt. Jamen, hvorfor har du givet ham din account? Det var bare det, der var mit spørgsmål. Nå, det var ikke det, du spurgte om. Om det var det sådan set. Han spurgte, hvorfor han havde fået alle mine penge. Det var ligesom også spørgsmål. Det andet. Ja. Fordi jeg gider det samme og det samme lort, man laver jo. Vil du så til at spille farmer, eller hvad? Det er jo slet ikke det samme. Det er ikke vist, altså du kan jo unlock alle de der achievements der, du skal jo have skaffet 10 millioner cash eller sådan noget, jeg tror det var. Det kan godt være, man lige når skal have sig en forlygt eller andet, og er færdig med det. Så. Will do. Hvordan fanden får man hesteskov? Jamen skal du samle, løbe rundt og samle? Man kan finde den selvfølgelig. Ja, det er nemlig det. Så for sat, nu holder ham her sgu i vejen. Nu bremser ham der sgu. Stop, eller du kører med min bandit. Nej, Jesper, det var ikke noget med 10 hektar. Og det så den med 10 timer? Der står 10,0. Det var en eller anden med en vej. En med en vej. Nå, men så er det fordi du har kørt en eller anden distance med... Og kørt 10 kilometer. Nej, fordi han har kørt en eller anden distance sikkert med korn, tror jeg det er. Det er sådan et eller andet pis, den måler også, mener det. Så er der nogle rigtig landmænd, man. Ja, rigtig farmer.
Hvis du går ind i din... Hvad? Jeg går ud og sender et eller andet, der er ved at æde ude i det lortkøleskab. Så siger du da bare, at hun skal køre op og handle. Det kører op hen og perker, ikke? Du kan også lave en selv. En perker, ikke? Mm? Ja, det nytter jo ikke noget, hvis vi ikke har noget at æde, jo. Eller laver du det med? Tag det til gråbrød. Nej. Men at lave steg, det er altid godt. Lever på hej. Det puha. Hvad nu? Vi har der noget ad. Nå, hvorfor kunne vi så ikke tage det i stedet for, at I skulle have pizza? Og så bruge mine penge. Det er fandme usundt, der er lidt pizza. Det er så ikke pizza. Og så burger. Det er ikke burger. Det bliver heller ikke Så meget sundt. sandwich af en eller anden slags. Jeg er da ligeglad. Så er du aldrig glad jo. Så skylder du mig 100 kroner, gør du? Hvor Slap blev nu. du sagde, at du skylder mig? Ja, det var 100 kroner. Slap nu af, mand. Hold dog din kæft. Nej. Stop nu i, mand. Hvad fanden er det for noget? Jeg lukker røven. Det er det, altså. Ja, Jeg siger sgu da ikke noget. nej, det er Michael og Morten. Jeg tror, du skal være altid, altså. Og så lige med i fremtid. Ja, det er lige det. Start for knalle. Start med et link ind i Michaels samtale. Så bliver man i godt humør. Nej, Det var dig. det er kaldepis, det er mere, mand. Det er bare dejligt. Kalle, han har nemlig hentehår. Ligesom Michael. Michael har hentehår. Ja, jeg skal altid løbe efter det. Og hente det. Du kan også prøve at sige til Gervin, om han ikke har hentehår. Nej, sgu ikke. Er han ikke skaldet næsten? Sådan vil jeg bruge. Efterhånden ved at gro. Streamer du noget, Michael? Uover dit puslespil, det her, eller Jeg hvad? kunne faktisk godt finde på at lige streame det her kabal her. Ja, det tænker jeg nok. Ej, det kunne godt være, man kunne levere. Det kunne godt være, man skulle levere. Det kunne være, det var en god idé. Jeg ærger mig lidt over, at jeg købte den der med de der slime-dæk der. Traktor der, den var faktisk lige så dyr den anden. Oh. Ja, den er faktisk 2.000 dyrere. Der har sgu da sovet hele timen ved at købe den, mand. Nå, helvede. Hvad fanden er det for noget tyskersvin, det her? Hvad så da? Jamen, det er bare den her travler her. Kan du se ind i den der shop der nu, eller hvad? Ja, Det er den der. Kan du det lige, er den der dyts. kan du lige fortælle mig, hvad den her? Den der Slytter Supertruck, eller hvad? Ja! Er der med den, siger du? Ah, det var den der Slytter. Prøv lige at se en ordentlig case her, man kan få. Øj, lad kæft, nu kan man få den uden lavfører. Men ellers kan man få sådan en case her på lavfører. Ja, for fanden. Det er noget, der værker. Nå, det kan være, jeg holder i vejen her, kan jeg se. Er der nogen, der vil på besøg, eller hvad? Nej, det... Her, han skulle forbi med den store hav. Ham præben der kører. Det var bare kaffen. Altså nasty kaffen. Du begynder at tage den af tur. Der er jo lakrids i, det er jo noget espresso halløj og noget mælk og sådan noget jo. Hvad? Det var børnedrik, mand. Nej, det smager faktisk meget godt. Og det er noget ordentligt kaffe. Er det det med den samme farve bønner som de små sort? Hov, kommer sgu til at ramme mig i taskeren. Den du forstår, eller hvad? Må jeg ikke forstå noget som helst?
ikke forstå, ikke ret meget. Vi forstod godt, du ikke forstod noget som helst. Forstod du det? Har du nogensinde hørt den om ham, Thorleif? Jamen, du har nogensinde hørt om ham? Ham mig fin. Meget fint. Ja. Mm. Og jeg skal prøve at se, om jeg kan få min radarpedaler til at virke i det her, tror jeg. Oh god. Mm. Det er også flot, man sætter sidespejlene derude, så man ikke rigtig kan kigge i dem. Ja, det er det. Det er fandme genialt. Skal jeg bare køre ind i hinanden, mand. Jeg kan godt lige prøve at se her. Hvis jeg tænder lyset foran, ikke? Ja. Det er fint nok, ikke? Hvis jeg så tænder det bagved, ikke? Så slukker det foran, men der er stadigvæk lys i lygterne. Men det lyser ikke. Du kan ikke se sådan en lyskejl, ligesom du kan bagpå. Nu. Er det ikke rigtigt? Godt lavet. Jamen det kan så også være, fordi jeg kører måske lidt et lortedetaljer. Måske. Måske. Måske.
Motorbøl. For satan. Kom sgu til at køre ind i mig, tasker.
Jeg synes, I er helt stille. Jamen, jeg tror, han også står her. Hvad med sort? Hvad med sort, Per? Ja, selvfølgelig. Det var sgu da ro. Det var sgu da dejligt. Og fred. Er der stadig nogen, der giver kig på mit lort? Jeg er stadig inde. Hvor har du 3 viewers, mand? Nu skal jeg lige tjekke, hvem navnet er. Der står i hvert fald, at det er til kampmand som mig. Mhm. Så står der ikke andre navne lige i øjeblikket i hvert fald. Jeg tror lige, jeg skal prøve at tjekke, om du har fået flere followers. Hit that follow button! Du har ikke fået flere followers. Du kan lige passe på over mig i løbet af en dag tid. Ja, det er bare dejligt. Så siger jeg, what the fucking farm, man. Så bliver du næsten misundelig, ikke? Ved du hvad, jeg gør det bare for hyggens skyld, du. Han var det. Ulækker. Det er jo ikke det, så jeg lige tænkt på, hvad fanden kan det være? Godmorgen. Nå, jeg skal sgu se her, det har afleveret nu, tror jeg. Fordi det er noget af det, jeg har, der giver penge. Ah, okay, det giver 2400 eller et eller andet. Og den der er lige hernede, ja, det giver det er fandme dejligt. Hvad gamer du, de kan? Et. Det der puslespil ting der. Ja. Okay.
Det kunne det selv være. Okay.